Jeg hedder Nikolaj. Jeg er forstander her sammen med Mette på højskolen. Vi glæder os sindssygt meget til, at I kommer og fylder skolen med liv. Indtil da, så vil jeg lige vise jer, hvordan man kan spille med kuglepen. Man kan spille med spidserne, flad, sådan der. Og så kan man ryge. Er I klar? 1, 2, 3, 4.